lave min stivgørende operation i 2019, den 9. september. Så var jeg efter operationen, der skulle gå 3 måneder, og så startede jeg på genoptræning i Slagelse Kommune, og der syntes jeg så ikke, det gav nok, så jeg tog til fysioterapeuten for at få vurderet, om jeg kunne blive bedre. Altså, det var et stort smil, jeg havde på. Altså, det var mærkeligt lige pludselig at få lov til at bevæge benene. Altså, jeg troede faktisk ikke, den kunne holde, men det der med, at lige pludselig, så skulle jeg, og så satte den lidt op i tempo, og så jeg skulle begynde at løbe, det var en stor omvendelse for mig at tænke på, hold da op, at jeg kan løbe igen, som jeg altid har været vant til. Den har jo en betydning, at hun kan nogle ting, hun ikke har kunnet tidligere. Hun får en anden fornemmelse, og det er som regel også et mål, at patienten gerne vil at sige, at jeg vil gerne kunne gå en lang tur, det har jeg kunnet tidligere, eller jeg vil gerne kunne løbe 1 eller 2 gange om ugen. Det kan de ikke, hvis ikke de får den her milde overgang. Så er det at sidde inde og trykke i maskiner, det er ikke alle, der synes, det er lige sjovt. Hvor det her er noget funktionelt, der kan overføres til hverdagen, som man føler faktisk kan bruges og giver en noget. Den udfordrer mig til, at nogle dage så kan jeg løbe lidt længere, og andre dage så kan jeg sætte den lidt højere op i tempo, så jeg kan prøve at se, om jeg er blevet bedre. Jeg synes jo, det er en meget, hvad skal man sige, det er et godt redskab til at lave noget funktionelt, især til dem, der gerne vil ud og løbe igen, eller prøve at løbe igen. Men det giver også noget sådan rent konditionelt til mange af dem, som har svært ved at røre sig, fordi der er begrænsninger på deres funktionsniveau. Altså, hvis jeg går ud på vejen eller ud på et fortov og prøver at løbe, så kan jeg ikke løbe. Altså, men det kan jeg, når jeg er i den, fordi selen den holder mig også på plads, så jeg bedre kan flytte benene. Altså, vi har mange patienter, som har været rigtig glade for den. Jeg har en, som startede her, han var kørestolsbruger, og nu står vi uden, lige om lidt udenfor og skal til at løbe. Og det var ikke noget, han selv havde drømt om for et år siden, for eksempel. Jeg har selv brugt det i min egen genoptræning. Jeg har en brudskade i knæet, som gjorde, at jeg ikke kunne løbe. Og har nu brugt ergotræner de sidste 4 måneder, og jeg selv begyndt at løbe udenfor. Men jeg tror, man kan udnytte det endnu mere. Altså, vi kan bruge det meget mere til mange af vores patienter. Det er kun et spørgsmål om at få det prøvet noget mere af, men det med, at vi kan veksle imellem noget konditionstræning eller noget funktionel gangtræning på løbebåndet, kombineret med noget, nogle øvelser, vægtaflastende i det frie rum, det betyder alverden til vores patienter. Den giver den jo en anden livskvalitet, i og med, at de kan få en ny start og en videre start. Altså lige fra idrætsøverne vil komme i gang tidligere efter en korsbundet meniskoperation til som sagt kørestolsbrugeren, der måske ikke havde en idé om, han skulle op eller hun skulle op og gå igen. Eller bare det at kunne, hvis man tidligere har dyrket meget sport og fået viden, det kommer du aldrig til igen. Man får en fornemmelse af, at man kan godt alligevel, fordi man netop ikke behøver at smide 30 kilo for at komme til det, man kan gå herind og egentlig opleve det samme. Hvis Carina ikke havde været i ergotræneren, havde hun selvfølgelig også opnået et fint funktionsniveau, men hun var nok ikke kommet ud at løbe, som hun gør lige nu. Det, der er rigtig godt for Carina i den her, det er, at hun kan komme op og ligesom at få brugt sig selv og få pulsen op og få løbet, uden at vi belaster hendes ryg så meget. Så det er jo en kæmpe gevinst for Carina at komme i den her. Den åbner for nogle nye døre og gør, at vi kan starte genoptræning på et helt andet niveau, end vi har kunnet tidligere. Jeg ville jo selv håbe, at der var noget mere fokus på, når man står i en operation og skal stivgøres. Og man går ind og læser om, altså hvad man kan bagefter, at det her det kan hjælpe andre til. Man kan opnå nogle ting,